Hvor vikingerne, mand. Vikingerne er det sejeste, mand. Husk det. Stem på vikingerne. Ja, det er det sejeste. Vikinger. Jamen, jeg synes, det er jo ikke nu. Samurai, det bedste. Det er bare det bedste af alt. Det er samuraierne. Det er det sejeste. Husk at se på samuraierne. Det er det sejeste. Kom nu. Gå lidt. Hvad dræbte den? Jeg er en sej viking. Du må ikke gøre det. Ja. Så døde han. Husk at stemme på ridderne. De mægtige her. Husk det. Det er vigtigt. Vi er de ædle riddere. Og vi dræber folk. Det er rigtig hyggeligt det her. Er det ikke rigtigt, dreng? Jo, det er rigtigt nok. Ja, det er rigtigt nok. Det er godt, dreng. Min ven! Selve 3 vikinger kan vi klare den styrke, som knightsene har. Stem på knightsene. Døde vikinger. Det døde vikinger. Det der må have været knightene. Det våben har gjort dør. Nu skal han ud, og nu skal dræbe ham. Et bedre svær til mig. Nu har knighten et bedre svær. Nu har jeg gjort det af med vikingerne. Nu mangler jeg bare at gøre det af med samuraierne. Find knighten. Han skal dø. Hvor er knighten? Du skal dø! Hej så folkens, og tak fordi I så med på den her video. Games in Real Life med For Honor. Hvis I ikke kender For Honor, kan I kigge ned i beskrivelsen. Der er der et link til selve spillet. Det er på Steam. Jeg kan ikke lige huske, hvad det koster, men det skriver jeg ned i beskrivelsen. Så ja, nu har jeg så selvfølgelig lavet For Honor. Det var noget af det, der kom ned i kommentarer, hvad jeg kunne komme med. Så nu må jeg også gerne skrive i kommentarer i den her igen, med hvad der ellers skulle komme næste gang. For nu har jeg lavet For Honor, så den kommer ikke mere desværre. Det her var den. Det var For Honor. Og ja, så kan I vel også lige se, lige her, kan I lige se min, min sidste Games in Real Life. Det var en med Undertale, så den må I gerne lige tjekke ud. Og ja, så hej. Husk at smide like, skriv en kommentar, subscribe. Ja, hej.